aften, og velkommen til Eksperthjørnet, hvor vi i aften har besøg af jule-Lucia-ekspert Gun-Britt Magle, som vil fortælle os lidt om Lucia og traditionerne forbundet dermed. Ja, det er helt rigtigt. Velkommen til dig. Ja, tusind tak. Jeg er rigtig glad for at være tilbage. Tusind tak. Hvad er egentlig definitionen på Lucia? Og ja, definitionen på Lucia, hvad er definitionen på Lucia? Den er vel opstået nede i Italien, hvor Lucia var en sancta. Mm. Ja, så vi bærer jo faktisk lyset frem for denne kvinde, der skulle på bålet. Ja. Hun er en stakkels kvinde. Ja. Ja, altså Lucia er jo udbredt i mange verdens dele, så man kan jo snakke om traditioner, der er forbundet netop til det land. Men hvis vi nu tager fat i Skandinavien, i dag så tager vi Sverige, tror jeg. I Sverige, der har de en noget anden tradition. Der fejrer de Lucia, hvor de fejrer den svenske jomfru, som vel egentlig var jomfru, og derfor er de alle sammen klædt i hvidt. Ja. Og det er mest drengene i den her omgang, som har med... Undskyld, men tror de, vi kan bruge de der som eksempel? Nej, I behøver ikke dreje jer. Det skal vi ikke. Hvis I bare kommer herover og tager den her. Ja, og så prøv at kigge ned i posen, du egentlig har fået. Og prøv at tage det på. Ja, som I ser her, så har vi... Nej, vent, det er helt det er forkert. Jeg tror, kan vi få nogle svenske drenge? Det var meget bedre. Her har vi så nogle, som vi ser, så står der her nogle svenske stjernegåser, som står her foran os. Og de er helt traditionelt klædt i hvidt tøj med den her stjernegåse hue på toppen. Entschuldigung. Kan de undskyld. Måske vi skal prøve med svensk. Nå, ja. Förlåten mig. Kan ni vende rundt på dig? Tak skal de have, ja. Som I ser her, så er huen det samme foran, som det næsten er bagpå. Dog uden stjernerne. Ja. Ja, hvis man skal tage fat i beklædningen, så tror jeg, at alle ville kunne bære den. Det er, som I ser, hvidt tøj med en stjerne, og som stjernegåserne her, de nu bærer det, så har de den her tophue, som man kan købe alle steder, vel nu til dags, hvor man kan få den i alt muligt stof, papir og filt. Santa Lucia, Santa Lucia. Fra ekspertpanelet til noget helt andet. På søndag inviterer Claes Dallager os indenfor i sit sommerhus og giver os nogle tips til, hvordan du forskønner julen.